Der er en ting, der er værre. Vil du høre mere? Ja, det vil jeg. Det var, det var på Horsens Teater. Det hedder det ikke. Hvad hedder det? Horsens Nye Teater. Horsens Nye Teater, mm. hedder det. Hvor at der ligesom i, blandt publikum, det tror jeg alle har prøvet, hvis de vil ind og se, at der er nogen, der har et mærkeligt grin eller sådan noget. Men det var ligesom altså, virkelig dominerende. Ikke? Det var sådan, altså, det, helt... det var helt sindssygt. Jamen, det er sådan virkelig dejligt, at folk griner, og, man, og folk skal helst ja. Bare slappe af i at grine. Men der er lidt delte mening om det der. Altså. Det kan godt tage lidt fokus. Det er det. Sådan, jeg kommer grinet, og så hele salen, så griner de af det. Eller ja, det er det, hvor man tænker, jeg kan bare gå. De ligger ikke mærke ja. Til det alligevel. Men jeg er en af dem, der skal ret meget til, at jeg gider kommentere på det. Fordi at jeg synes, nogle gange gør det ondt. Altså skader det mere, end det gavner. Ja, så er der ekstra fokus på det. Ja, og så tænker man, hvornår griner vedkommende. Det lyder som en æsel, ikke? Altså, ja. Hvornår sker det næste gang? Så tænkte jeg, okay, fint, det var så dominerende, jeg var nødt til at kommentere på det. Ikke? Mm. Så den fik ikke for lidt med, din mor har knippet med et æsel, og hvor mange gange er du blevet tabt som barn, og alt det der. Og det, jeg gav en fuld gas, ikke? Og de skreg og grin, og det var skide sjovt. Og så bagefter kommer der sådan en far ud med sin søn i kørestolen. Som var altså meget handicappet. Ja, ja. og han siger, ja, det var så dig, der lige ydmygede min søn. Foran 800 mennesker. Jeg forstår det ikke, men han vil gerne have et billede med dig. Og så... Jamen, altså... Og så tog vi et billede, og... Nej, men så tog vi et billede, og så sender ham der, faderen sender det der billede senere til mig på Facebook, og det, altså, hvor jeg så sådan her ud... Altså, det mest anstrengende udtryk, ja. Ja. Det var virkelig... Jeg skal bare se på, jeg hørte ham grine, altså. Ja, præcis. Han grinte da, ja. Som et æsel bevares, sagde... men... Jeg er jo blevet tabt 9 gange. Ja. Det skulle jeg have sagt. Det var sjovt.